Jamen, jeg hedder Lars, og jeg er 17 år gammel, og jeg går på Øs Efterskole. Og først og fremmest så var jeg på musiklinjen, og det var jeg sådan set faktisk hele året. Men så valgte jeg så at skifte linje til IT, og det var fordi, at jeg synes, at min musiktid, der må ligesom være over efter 10 års spilleri. Så jeg valgte ligesom at skifte til IT, fordi at jeg ligesom gerne vil have en fremtid inden for det, og jeg ligesom tænkte, at... men jeg var ikke helt sikker, så jeg ville gerne lige se, hvad det var. Ja, men jeg synes egentlig, det er meget fedt. Jeg kom ind rigtig sent. Vi har arbejdet med en masse grafik, og vi har arbejdet med en masse film, og vi har set en masse film. Og så min årsopgave, det var konsekvenserne for Mark Computer Skill, hvor jeg lavede ligesom lidt om computerspil. Hej, jeg er Christoffer Krav Pedersen. Jeg er altså 16 år gammel. Jeg går også på IT-linjen, og det gør jeg, fordi jeg kan rigtig godt lide IT. Jeg kan godt lide at arbejde med computer, og ja, spille computer også. Jeg har altid været på IT-linjen, men jeg havde været væk fra skolen i 3 måneder, på grund af, at jeg var ude for et skiveheld. Jeg er rigtig, rigtig, rigtig god til at jongle. Jeg kan godt lide at manipulere billeder. Jeg er ikke helt så god til det, men jeg kan da finde ud af det. Jeg ved at lære at animere. Så. Jeg hedder Una, og jeg startede med at være på kunst i år, da jeg var lidt i tvivl om, hvilken linje jeg skulle vælge, inden jeg startede her. Og jeg valgte så at skifte over til IT, fordi jeg synes, det lyder meget mere interessant end kunst. Men jeg kan rigtig, rigtig godt lide at lege med Photoshop. Jeg er ikke så god til det, men kan det finde ud af nu. Hej, jeg hedder Isak. Jeg kommer fra Færøen, og jeg går også på IT. Jeg kan godt lide at sidde og lave film, og det, og jeg kan også lide at sidde og lave billeder, alt muligt faktisk, også inden for programmering. Det kender jeg måske ikke lige så meget til, men film og sådan noget, det er måske min specialitet, og billeder. Når jeg bliver ældre, så har jeg måske tænkt mig at gå til HSX, og så prøve at være programmer. Hvis ikke det lykkes, så prøver jeg et andet for film. Jeg hedder Bertil, og jeg går også på IT-linjen. Jeg kan rigtig godt lide at tegne, blandt andet Photoshop. Jeg går og drømmer om enten at blive spildesigner eller grafisk designer. Jeg har min egen hjemmeside, der hedder wrinkleart.com, som jeg har lavet med Photoshop og Dreamweaver. Og det er det, jeg bruger det meste af min tid på. Farvel, kids. Ja, hej, jeg hedder Kenneth. Ja, jeg er så gået på IT her i 2011-2012. Og det har været et rigtig, rigtig spændende år, rigtig, rigtig sjovt år. Med en hel masse sjove begivenheder. Vi har været med igennem en hel masse sjov. Men I ser mig nok næste gang. For jeg har også i 2012-2013. Men der vil jeg lave en masse teater. Men IT har været skide fedt i år. Og tak til alle de andre IT-gutter. Me, who I am, I have been under many names. Asian kid, Brazilian dancer, sophisticated koala, and Captain Awesome. And you know what? In a world like this, men aren't born. Men are created. In the awesome fire, in the awesome land, in their mind. Quote Batman, I'm awesome.